Mange VVS'ere bruger mere tid med en mus end med en rørtang. Som medlem af VVS-mester får du mere tid til at fokusere på håndværket og flere kunder i butikken. Du får din egen markedsføringsafdeling. Vi udvikler løbende kampagner, annoncer, pressemeddelelser og meget mere for at skabe synlighed for din forretning. Så nyd godt af vores ambitiøse markedsføring. Altså før, der var det jo lidt på den the good old school way, kan man sige, via Mostrup sågar. Og måske en enkelt reklame i en lokal fodboldklub i ny og næ. Men så efter man begynder at kigge efter VVS-mester, så kan man godt se, at det, de har at tilbyde, det er jo, at de går ind og har nogle professionelle folk, der sidder og Google-optimerer for os, og sørger for, at vi bliver rated utrolig højt på nogle specifikke søgeord, som vi selv udvælger. Som VVS-mester får du adgang til værktøjer, der gør det nemmere for dig at sælge timer. For eksempel Mestertjek, hvor du gennemgår kundernes bolig for energibesparelser, som gør dig i stand til at tilbyde totalløsninger. Mestertjekket har betydet, at vi har fået lidt flere kunder i butikken, og så får de at vide, om deres installation er intakte, og så har vi så gennemgået dem for, om det er gamle toiletter, termostater, der ikke virker, eller om de er trygt i branche, eller altså alt, hvad der ligesom kan være med til at energioptimere deres hus. Også vores webshop skaber trafik i din butik. Når en kunde køber et armatur eller en håndvask, kan hun nemlig samtidig vælge en lokal VVS-mester med i kurven. Og hvis kunden bor i nærheden af dig, ja, så får du opgaven. Som medlem får du også din egen profilside på vvsmester.dk. Vi sikrer, at siden scorer rigtig højt på Google, så det er dig, de finder. Før jeg blev VVS-mester, der foregik meget af min markedsføring med at gå på postkasse til postkasse og ikke at være sammen med min familie. I dag der er den meget mere strømlinet. Den foregår på Facebook, den foregår på Google AdWords. Så i dag har jeg faktisk tid til min familie også. Er du klar til at få rigtig travlt? Så bliv en del af Danmarks stærkeste VVS-kæde.